Regnbuen, det er en uge, hvor at, en masse unge har en mulighed for at prøve forskellige ting. Inden for ugen vil der være en... hver dag har sit tema, og hver dag vil der være forskellige ting, man kan prøve. Og så har vi for eksempel også en dag til på Barken, så det er noget sammenhold og hygge i Ishøj, sådan så der er noget at lave i sommerferien også. Det var de sidste forberedelser, der var omdrejningspunktet på dette møde i ungdomsskolen, hvor detaljerne for regnbuens mange aktiviteter skulle bekræftes. Der vil være fodboldkonkurrencer, der vil være lidt kajak, der vil være spisning, madspisning. Så vil der være præmieoverrækkelse til sidst med, efter nogle forskellige konkurrencer, som regnbuen har haft. Og så har vi også en tur til kebab. Hvor vi tager sådan rundt og smager nogle kebabber, så der sådan busser, der bliver fyldt op. Det er mandag og tirsdag. Spørgsmålet er så, hvem kan deltage? Hvor skal man møde op, og hvornår? Altså, vores målgruppe hedder 13-17 år. Men det er jo bare som sådan, ikke? Alle er selvfølgelig velkomne. Hvis man har lyst til at tilmelde sig, så kan man tilmelde sig. Der er ikke nogen aldersgrænse. Tilmelding. Der er ikke rigtig nogen tilmelding. Man møder bare op de dage, det er. Der vil være nogle tidsperioder, og så møder man op der, hvor det hele foregår. Der kommer plakater op på skolerne blandt andet, og så vil alle kebabstederne komme plakater op, og så rundt omkring i Ishøj, hvor vi nu lige kan få hængt plakater op. Der vil komme en masse flyers. Vi vil komme med nogle plakater. Det vil blive postet ud på Facebook, hvor man kan se nærmere information omkring, hvad selve regnbuen går ud på. Og ikke nok med de allerede nævnte aktiviteter, så kommer der også musik. Der vil være nogle lokale navne, og så som hovednavn, der vil der komme Black med hans hit Nede med det. Der vil han komme og synge. Men hvordan er man kommet frem til, at det lige netop er disse aktiviteter under fællesbetegnelsen Regnbuen? Det startede til ungebyrådsmøde, hvor en masse af Ishøj Skoles elevrådsrepræsentanter kom og skulle finde på en idé, de ville føre ud i Ishøj. Og der var der så nogen, der kom på den idé, at de ville skabe en uge, hvor hver uge havde et anderledes tema, og hvor der ville kunne være mulighed for at prøve en masse forskellige ting. Vi sad i gruppen, og vi havde fået den opgave, at vi skulle finde på noget, sådan unge kunne lave i deres fritid, og så blev vi enige om, at tit i sommerferien, så bliver unge bare sådan forladt. Altså, der er ikke noget til dem, skolerne lukker, altså, der er heller ikke fodbold og sådan noget, deres aktiviteter. Og så en uge fyldt med aktiviteter, det er da meget sjovt, så tænkte vi, det kunne man vel godt også lige. Ja. Der manglede lidt i sommerferien, synes vi. Der skulle nu være rig mulighed for de unge i Ishøj ikke sidder og keder sig. I hvert fald ikke i den uge.